Incoming transmission. Korporal, mit navn er Kommandocentral. Jeg er desværre grundet dit nederlag ikke kampdygtig længere. Men det betyder ikke, at jeg er helt sat ud af spillet endnu. Jeg vil gennem dagen give dig alt den briefing, du har brug for at vinde krigen og stoppe oberstens nederdrægtige planer. Du er nødt til at samle den ultimative kampstyrke, bestående af de bedste soldater, verden nogensinde har set. Men jeg siger dig, obersten har ikke gjort det nemt for os. De fleste af din gamle indsatsgruppe er blevet taget til fange bag fjendens linjer, og dem, der ikke er, har for længst forladt tjenesten. Kun du kan få dem tilbage. Din mission er som følger. Træng ind på oberstens territorium og befri dine mænd. Kirsten har gjort din faldskærm klar. Og korporal, held og lykke. Du får brug for det. Elsk og ære det. Kommandocentral, slut. Elendige Julius, jeg vil knuse din sjæl. Du vil blive flået som den hund du er, og det du holder mist af, vil jeg tage fra dig, mens du sidder og græder på bunden af en frossen sø.